en kort video omkring krydsløb af angriberen. Vi har ofte vanskeligheder ved at få spillet direkte bold op på vores to angriber. Og en af årsagen, det er, at de har svært ved at rykke sig fri af modstanderens forsvar. Vi laver ofte direkte løb forbi forsvarsspilleren. Og der kommer vi tit til kort fysisk ved, at vi ikke kan løbe fra dem. Eller de spiller med noget dybde, så det kan være svært at komme forbi. Så det man kan gøre, det er, at man kan prøve at se, om man kan få splittet forsvaret lidt ad ved at løbe sidelæns. Og man kan lave krydsløb, hvor man er oppe i fart, så man har en fordel i forhold til forsvarsspilleren, når man kommer hen til ham. Hvis vi har et opspil i højre side med vores kant, eller i den højre halvdel, så vil vi på et tidspunkt gerne have et indlæg her. Og det vi skal, det er, at vi skal have nogle folk, der går i det forreste område, og nogle folk, der går i det bagerste område. Og eftersom vi gerne vil have krydsløb, så er det sådan med de to angribere her, at den angriber, der er længst væk fra bolden, han søger mod forreste stolpe. Så han får lavet et krydsløb ind her, og ham, der ligger tættest på, han får lavet et krydsløb over i bagrummet. Vi skal have vores modsatte kant med i feltet også. Sådan der. Så får vi to mænd i bagrummet og en til forreste stolpe. Og det vil sige, at vi har mulighed for både at lave hårde bolde, eller vi har mulighed for at lave lange bolde til bagrummet. Det er ikke sikkert, at angriberne skal løbe direkte på det, som de gør her. Det kan også være, at vi har bolden herinde, og de ligger der. Og der i stedet for at vente på igen at få bolden lige ned, så vil vi gerne have den ned her. Vi ved, at vi har en aftale om, at de skal blive inde i området her, og de skal trække tilbage og få bolden at lægge af i kort vej. Nu får de også lov til at bytte plads og ryge i rummet, sådan så vi får delt deres forsvarsspillere ad.